Nå, undskyld, jeg så jer slet ikke. Ja, det er så mig, Mikkel igen. Her i Cognac-klubben, se, der er en poolrum. Det er helt fantastisk her i poolrummet. Og vi skal til at indvie et nyt medlem i aften faktisk. Og han har fået den tvivlsomme ære at holde kameraet. Måske hvis du lige kunne vende kameraet om, eller lave den der puffinde der. Puffin? Det er Oscar Øgaard. Og mig og Mads tror, han er et rimelig sådan villigt offer. Og vi skal spille noget pool, for at se, han skal vinde over Mads og mig i træk. Han må ikke tabe et eneste kamp. Gør han det, så kommer han med i Cognac-klubben. Og vi skal nok opdatere, som sagen skrider frem. Kunne det være lederen? Hvem er Nexus-typen? Vi er nu tilbage her. Desværre så fik vi jo ikke så meget guf på fællesmødet, som vi egentlig ville have. Men det var et meget, meget kort møde. Hvilket indebærer jo selvfølgelig, at det gik ikke helt efter planen, nej. Men vi udforsker i anden omgang nu, og vi får se, hvad der sker. Hvornår det sker. For der sker noget. Det kan jeg godt love jer. Også hvorfor det sker. Og hvem der gør det. Vi dokumenterer alt. Vi kører nu. Det I nu skal se er mig vinde spillet over Stine. Ikke en skid. Men det er et meget langt og sjovt spil. Sorte pille. De har spillet 2 timer nu. Hvem er skyd? Ja! Umiddelbar reaktion til fællesmøde. Anyone? Det var fedt. Jeg fik fri fra linje. Dum. Sikke dig. Vi skal ind i køkkenet på TSE, også kaldet Tønnesen Slots Efterskole, for at finde ud af de store følelser, der ligger bag at arbejde i køkkenet. Og mit crew her, medlem Stine Bæk Kryer, vil føre an og nok stille de fleste spørgsmål til Heidi. Vi går derind nu. Tror jeg. Heidi, jeg vil spørge dig om... Synes du, at det er rart at være i køkkenet? Om jeg synes? Ja. Kan du godt lide at være i køkkenet? Jeg elsker at være i køkkenet. Hvordan har du så med, at alle os unge kommer og render rundt herinde og sådan noget? Jeg synes, det er dejligt. Det kommer og giver en god stemning i køkkenet. Har I så nogensinde haft problemer med skadedyr og sådan noget? Hvis man for eksempel kakelakker eller sådan noget? Aldrig. Aldrig nogensinde? Aldrig. Vi vil gerne benytte den her lejlighed til at sige undskyld til Heidi, hvor vi gav hende sådan et chok. Og vi håber, hun kommer ud af hospitalet før eller siden. God bedring, Heidi. Theis, vi skal snakke med dig! Kom her, Theis! You're bare lidt for piv, Theis! Vent, Theis! Theis, kom nu! Kom, nej, Theis! Ikke mere! Jeg vil bare snakke med dig! Det er jo ingenting, det er Theis! Kom nu her, Theis! Farlig! Efter flere timers indad løb lykkedes mig endelig at fange den mystiske Theis. Og mit meget relevante spørgsmål til dig nu er, hvordan har din dag været, Theis? Det har været lidt mærkeligt. Der har været en eller anden creepy mand med et kamera, der løbet efter mig hele dagen. Virkelig? Var det mærkeligt? Jeg kender ham ikke. Det er meget mærkeligt, fordi han er sådan en lille fyr med briller. Så han godt ud? Nej, ikke lige pt i hvert fald. Jeg tror, vi er færdige, okay? Jeg tror ikke, han har opdaget os. Tror I? Hold så kæft! Så. Det ser desværre ud til, at Oscar har tabt.
mod ingen andre end Mads. Og jeg vil da lige spørge dig, Mads. Hvordan har du det med at vinde? Det var da åbenlyst. Tak skal du have, Mads. Tak. Alt herfra Konjaklubben af. Ja, jeg er så den ultimative hardcore type. Hej, Theis. Hej. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make them all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border,